har lige spillet en koncert med min klavertrio her i Helsingør, og jeg har spillet på det her vidunderlige Blüthner-flygel, koncertflygel, og jeg er virkelig begejstret for det. Det har en fantastisk spændvidde, dynamisk, og kan spille de helt fine, klare nuancer, og så også det store udbrud. Så jeg har virkelig nyt at spille på det her flygel, det må jeg sige. Det er jo meget forskelligt, hvad man kommer ud til. Og det har selvfølgelig også den her dynamik, fordi det er et stort koncertflygel, men det er det er virkelig en fornøjelse at spille på. Det har også en meget lys, ringende klang, men samtidig også noget lidt blødt. Både noget blødt og noget brillant i sin klang, og det kan jeg virkelig godt lide. Det har nogle kvaliteter, som kun de allerbedste flygler har. Og det er blandt andet, at det har en smuk og fin, meget kultiveret klang, men også en klarhed. Og det er klart, at klarheden er vigtig, og det er ikke alle instrumenter, der kan få det frem. Nogle gange så kan det næsten blive for klart, eller næsten for metalliske lyd, men det her flygel har en blød tone, samtidig med, at det har en dynamik, der trænger ud. Jeg synes godt, man kan tale om, at et instrument har en sjæl på en eller anden måde. Der findes masser af moderne, nye flygler, som jeg personligt ikke føler har en sjæl. Det kan selvfølgelig ofte findes hos gamle instrumenter, som ligesom har haft et liv. Men jeg synes faktisk godt, man kan sige om det her flygel, at det har en sjæl, selvom det er splinternyt.